I dag skal vi have stegt ål. Det er kraftigt med godt. Her har vi ikke fået siden 2020. Ja, 2020. 1. marts. Lige præcis. Der har vi ikke fået ål. Så nu er det på tide, at vi skal have stegt ål. Vi var i Rødovre Center i dag for at købe stegt ål. 5 stykker. Vi opdagede det. Vi opdagede det. Eller det var faktisk konen, der opdagede det. Ja, jeg så det, mens du var over at se på. Ja, jeg var lige overset på nogle nye kød, der hedder kokkeknive, der var i... Eller man kan få ordne sin knive. Ja, slibe sin knive og det. Og så kaldte hun på mig, at vi skulle have stegt ål. Nu havde I det nu. Så har jeg lige fået vasket mig. Sådan. Vi ses lige om 2 sekunder. Så. Nu er de blevet vasket. Nu skal vi have dem skåret ud. En stegt ål. Det er kraftedeme guf. Men som sagt, som jeg er nået til, at de 5 ål her, vi købte, det kostede 550 kroner. I danske. Ja, selvfølgelig i danske. Men Rødovre Center. Ja, i Rødovre så er fiskebutik havde dem. Så det er guf. Som sagt, som konen sagde, vi har ikke fået dem siden, ja det er 6 år siden faktisk, har vi ikke fået dem. Og vi har let, og jeg ved ikke hvor man skal efterhånden få fat i ål henne. Men ja, nu har vi fået dem, og det er vi glade for. Så betaler vi med glæde, hvad der hedder prisen for dem. Nogle synes, det er for dyrt, at vi har givet så mange penge for det, men det er det desværre i dag, at det koster, fordi jeg tror faktisk, det er sjældent. Jeg ved det ikke. Så. Men plus det handler også lidt om måske overfiskeri. Det er jo derfor, det er så dyrt i dag. Ja. Altså man ikke lader dem få lov til at yngle. Det er præcis. Og det er så fordi, de kan få lov til at have plads til at formere sig. Ja. Det gælder jo alle fiskearter. Ja, det er præcis. Det er jo ikke kun ål. Det gælder alle arter. Ja. Altså, vi skal lade være med at være så grådige. Ja. Så. Lad dem lov til at yngle og få unger, så de kan få lov til at formere sig hele tiden. Ja. Så fortæl, hvornår I sidst har fået ål og det, men det er i hvert fald, vi har i hvert fald fået det for 6 år siden. Så, ja. Men fortæl, hvordan I laver stegål, og hvornår I har lavet selv, hvad der hedder stegål. Så fortæl om det. Men vi gør på den her måde her. Nu ved jeg godt, hvad det er.
Jeg mener faktisk, der også skulle sætte salt og peber i melet, men ja, det gør ikke noget. Men fortæl, hvordan I laver ål, hvornår I har sidst fået ål. Men vi ved i hvert fald, det er mange år siden, vi har fået det. 6 år siden. 6 år siden, vi har fået ål. Hvordan I laver det? Nogle, vi kender nogen, de putter, jeg kan ikke huske det, om det er sådan noget, bliver bagt i noget eddike eller et eller andet. Jeg kan bare huske, at det smagte i hvert fald meget underligt. Har du fået det nogen steder hen? Ja, jeg fik det der for mange år siden, hvor jeg arbejdede i landbruget. De lavede det faktisk på en anden måde. Det lyder bare sådan lidt forkert. Nu Ja. siger jeg elsker, fordi ål, det plejer altid at være i en bil. Ja, men jeg synes, det var sådan noget eddike, man kunne lave det på forskellige måder. Ja, det er jo svært at bage. Ja, det er smagbehag, hvordan man laver det. Men de lavede det heldigvis på 2 forskellige måder, som man kunne lide det på. Men det er som, der er så meget mad, man kan lave så meget på. Ja. Nogle nu- kan lide at lave spaghetti med alt muligt grøntsager i. Ja, og nogen, Som der er nogen, der ikke kan lide, og så er der nogen, der kan lide den original. Ja, Så det er jo forskelligt. Det er jo Mm. også som det, man siger, man skal prøve sig frem, det er præcis. hvad man kan lide. Ja, men nu laver vi det på vores måde. Ja, og det er den måde, vi kan lide det på. Nogle kan lide det på den ene måde, nogle kan lide det på den anden måde. Jeg ved, Bakken har en restaurant derinde med ål. Ja, Men jeg mener også, det er 275 kroner. det vil jeg sgu med glæde betale for. Men det har jeg ikke noget problem, fordi hvis det er alt, hvad man kan spise, ved du hvad, så er det jo ikke dyrt. Nej. Det er det sgu ikke. Og så Det... Men hvad... Jeg derude, hvad spiser I til af sovs? Jeg kan godt lide at få med persillesovs og kartofler. Hvad spiser I? Så skriv en kommentar, hvad I spiser af sovs. Om I hovedet har noget sovs. Men jeg kan godt lide med persillesovs. Det kan jeg godt lide. Men det er smag og behag. Hvad man kan lide derude. Smag og behag. Men som sagt, jeg glemte, hvad der hedder salt og peber. Så.
Så er vi i gang. Hvad er lillebror? Jeg ved ikke, om du kan lide det her. Men der er mange, der er missioner også i dag. Hvad med dig, hvad der hedder Nina? Kan du lige stegt ål? Kan du lige stegt ål? Sådan. Men fortæl derude, hvornår har I sidst fået stegt ål? Det er 6 år med os. Og det var den 1. marts. Fordi vi fandt lige... Ja, 2020. Vi fandt lige et billede på kongens, hvad det hedder, Facebook. Og der kunne vi se,